Jeg gennemgår lige hurtigt regler på banen. Vi har... Hvis der er... kan vi lave en eller anden fordeling her ved de to stolper her, blev foreslået før. Så det er blå hold derovre, det er rød hold derovre. Gear op. Vi går i gang om 3 minutter. Se nogen. Det var lidt dumt. Sidder han lige herovre? Op på den bakke her? Op på bag jorden. Jeg skal lige have pusten. Der sidder 3 derop nu. Ja.
Så. Tak. Velkommen. Har det. Velkommen. Fedt. Det ser bare så vildt ud, når der kommer en barnevogn trillende ind på sådan et område her. Barnevognen er altså ikke lige med i spil, bare. Det er der grønt. Jeg tror stadig ikke, han er nede ved at komme til nogen. Jeg har ikke noget at zoome på den her. Der er en bag pallerne der. Ja. Super! Oh, sorry. Hvad sigter du? Der er helt sikkert. Den lyder altså bare ondt, når den gør. Ja. Det er en sådan spætte, eller hvad? Aggressiv spætte. Og en bag container, eller campingvogn igen. Ja! Det er fedt. Det lød bare ikke så meget, du har ikke været skudt. Ja, jeg er gav med den der gamle klok der, mand. Sgu ikke. Det er så. Jeg kommer over på din venstre. Ja. Yes. Ja, det er som om sådan noget, når de jammer, så når du hiver det ud, ikke? Så vælter der 5 kugler ud. Jeg løber lige op i den der skyttegrav der, så kan jeg ligge på siden. Men jeg skal lige have ham der ligger en sniper der bare ligger. Er der en, der kan varme til at trykke sig? Hvorhenne? Kan du ikke se, der er en, der stikker hovedet op lige op midt på bakken? Der. Nej. Til højre for roden ved træet. Der kommer en ned. Det er nogle nye... Nogle af hende ind. Jo, tak. Jeg lige gået ned. Er det kommet, jeg ved ikke, om der var ham, der sad deroppe. Få den tur for mig.
for satan. Åh, for satan ramt. For helvede da. Rolig nu. Han er død. Ja, arm. Der er nogen, der står og dækker sig, hvad de kan. Jamen, jeg går ud på vejen. Ja, også hen bag ved bænken. Der er, sådan, ja. Er nogen der, ikke? Ja, jeg kan godt hoppe ned bag bænken og bare ligge op. Men nede midt på, så skal jeg nok stikke ud og lige tage til. Ja. Hvad så, nabo? Jeg blev ramt. Hele vejen over. Var det sidste, eller hvad? Ja. Jamen, det havde jeg næsten gættet.